Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Itty City, afsnit 3. Hvis du ikke har set de andre 2 afsnit, så skal du lige hurtigt gå ind og gøre det. Og det her, det er en serie, hvor vi prøver at få den allerbedste by, og også går fra 0 til 10 millioner dollars. Så lad os komme i gang. Først så skal vi kigge på, hvad vi har. Okay, der er 140, der bor i vores by, og vi har 144 jobs. Og der er 148 energi. Jeg tror godt, jeg vil lave en helt kæmpe stor makeover på det her boområde. Så nu bliver jeg altså nødt til at slette det hele. Sorry. Undskyld. Men vi gør byen bedre. Sådan der. Så kører vi... det var det forkerte sted. Så kører vi vejen her. Og så kører vi vejen ned ad den her vej. Og så kører den videre. Og så er der endnu en vej her. Måske skal den ikke være her. Måske er det bedre, at den er her i stedet for. Det tror jeg. Og så skal vi bare putte hus. Og jeg tager de her hus, fordi de er sådan fine nok, og jeg kan godt lide dem. Og så starter vi med den her vej. 1, 2. Det var rigtig mange penge, jeg fik det, og jeg slet alt. Okay. Så måske er det nok for den her række. Jeg skal også se, om de... Nej, det gør de ikke. Så sletter vi det der. Der skal også være nogen på den anden side. Der, og der, og der, og der, og der. Så skal vi bare tage den anden vej. Og så er vi færdige med boligstedet. Måske kunne det se flot ud, hvis de sådan var oppe på en bakke. Kunne det ikke være godt? Det skal jeg måske prøve at se, om kunne være noget. Der. Og så. Og husk nu også lige at like og subscribe. Så bliver jeg glad. Så har vi sådan lavet boligområdet eller noget af det. Og vi har 80, der bor i vores by. Så det er ikke lige, hvad jeg tænkte, vi måske kunne få. Jeg tænkte, vi kunne få lidt mere. Men vi laver bare vejen længere. Der. Sådan der. Så er den her vej. Og så skal vi bare have placeret husene. Og så er vi nok færdige med boligområdet. Men jeg kan ikke huske, om jeg lige har sagt det her. Har jeg ikke det? Ej, det tror jeg har. Nå. Og ja, så den der række færdig. Og så der. Der. Og der. Og der. Og der. Let's go. Sådan her. Okay, så er vores penge klar. Så kan vi hurtigt gå over og tage den. Så 112. Nej, 120. Så tænker jeg, at man måske kan lave en vej
der kører ned her. Og så hernede kan vi have supermarkeder og butikker, og måske et hospital. Så bare nogle ting, man skal have i en by. Men seriøst, den her parkeringsplads, den er crazy dyr. Det er rigtig, rigtig dyrt. Så der. Og så skal vi have butikkerne. Vi starter med, kan man godt, der. Og så skal vi også have supermarkedet. Ej, jeg vil hellere have den her restaurant først. De passer godt sammen. Og så kan vi have supermarkedet her. 100.000. Det er et dyrt supermarked. Og sådan der. Og så gider jeg ikke at have et byggecenter. Okay, penge. Og så ser jeg lige herovre, at der er en, der har den der Golden Gate Bridge bygget. Det vil jeg også godt bygge. Vent. Har jeg ikke set den her by før? Jeg er ret sikker på, at den her by også var med i episode 2. Var det her ikke? Jo, det var det der sandbjerg. Hvad er chancen for, at jeg kommer på præcis samme server som ham her igen? Det er jo underligt. Nå, vi skal tilbage til at bygge. Okay. Penge. Det er bare det hele det her spil handler om, føler jeg. Eller, det er det jo også. Men altså, jeg kan max bygge en lille klinik. Jeg gider ikke at bygge en større hospital, for de gør jo ikke rigtig noget. Udover sikkerhed eller sundhed, men det er der jo ikke engang noget, der hedder i den her sted. Okay. 16.000 i sekundet, er det det? 16.000. Puha. Det er mange penge. Hvorfor siger jeg så puha? Det er underligt. Ja. Men i dag så vil jeg gøre det samme, som jeg gjorde i anden episode. Bare spille spillet. Bare have det sjovt. Og spille. Okay. Vi skal også huske energi. Jo. Ja, det skal man dabe. Sådan der. Vi kan starte med lidt træer. Sådan der. Hvad skal der være her i? Det ved jeg ikke. Måske. Ved du hvad? Nu skal jeg ikke lige høre tænke på noget. Nu tænker jeg bare, at jeg vil have 500.000. Eller ja, det hedder 500.000. Og så kommer jeg tilbage, og så kan vi bygge en ny bank. Vi ses. Eller jeg kommer tilbage. Nu er jeg tilbage med 500.000, faktisk mere. Det jeg ikke opdaget, at jeg havde de penge. 700.000. That's very much money. Nå, nu kan jeg få en ny bank. Den her og den sidste bank er virkelig dyr. Men vi skal nok have den på et tidspunkt. Jeg tænkte her kunne banken stå til præcis samme sted som den gamle. Og den her kan holde 75. Det er en god opgradering, synes jeg.
Og så kigger vi her. Ved du hvad? Måske har de ikke brug for det her alligevel. For det gør ikke rigtig noget. Sådan der. Boom og boom. Der skal nok bare være flere huse her. Så der. Hvorfor flyver den? Det sagde jeg ikke, den skulle. Underligt. Nogle gange er et spil lidt underligt. Men det skal det også være for at være sjovt. Og der er tid til at bygge huse. Der er allerede 75.000. Det er mange penge. Kom. Sådan bare. Der. Der. Og skal der. Hvorfor kommer den hele tiden ned i jorden sådan der? Og der. Og der. Og der. Og der. Sådan der. Nu har vi den her vej. Nu siger den, at jeg skal bruge mere energi. Okay, så skal vi have noget mere energi. Eller det var sådan set det, jeg lige sagde. Vi skal have mere energi. Solceller. Ja, tak. De skal stå helt rigtigt. Og så skal jeg bare bygge rigtig mange solceller. Sådan der, og sådan der. Det der må nok være nok. Okay. Det var det også. Ej, vi har kun 174 tilbage. Så fik jeg lige 75. 1000. Så er det bare mere vente. Men hvis I vil have, at jeg skal spille andre spil, så må I godt skrive det i kommentarfeltet. Ej, jeg kan huske, at i første episode, så glemte jeg, hvad det hed. Det var lidt akavet. Nu er der kommet en ny by. Så der går og tjekke den ud. Eller løb. Og rigtig mange huse. Der er kun 2 stjerner. Hvor er en bus? Det er altså ikke almindeligt at være en bus. Okay. Men der er nok rigtig mange huse. Hvorfor er det gule? Hvorfor holder der bare en brandbil der? Og det har overhovedet nok jobs for alle. Han har den store bank. Det er den, der koster 2,5 millioner. Han kan vist godt lide gul. Men tilbage til at bygge. Der er nok penge klar. Kun 1 stjerne. Det har den altså ikke fortjent. Den har fortjent 100 stjerner. Eller, hvis det er muligt, så har den. Jeg kan godt bygge en til de der kæmpe store nogle, men den er ret dyr. Og penge er ikke lige noget, der strømmer ind lige nu. Eller, det synes jeg det er. Hvis jeg havde 300.000 på min bankkonto, så vil jeg sige, at jeg selv var mega rig. Men måske kan jeg bare kigge efter nogle dekorationer, man kan sætte til byen. Så lad os gå herind og se, hvad der kunne være. Ved du hvad, jeg vil godt sådan bygge en motorvej. Nej, ikke en bro. En vej, som sådan går ud af byen.
Hvor langt ud kan den gå? Okay, den kan gå til dertil. Så kan vi måske tage... den er dyr. Rigtig, rigtig dyr. Den koster 20.000. Men okay. Velkommen. Welcome. Sådan der. Så kan den her kæmpe store højhus. Hvad var det egentlig, den kostede? Ja, okay, jeg har råd til den. Så er det lidt lige meget, hvad den koster. 140. Den der. Og nu har vi 180. Ej, det der er dårligt stået til. Sådan der. Der kan den stå. Ro og fred. Sådan der. Så er 180. Den her by er bare mega god. Men man kan også bruge 100.000 herinde på at expande. Men jeg kan tydeligvis se, at det har vi altså ikke brug for. Så vi bygger bare den her vej. Der er masser af penge af. Penge. Hvad siger du nu? Nu skal vi have flere folk. Så bygger vi bare en vej mere. Men seriøst. I dag er der vildt meget sne. Så mega meget sne. Lige nu, når I hører mig snakke. Nå, jeg har ikke råd til flere. Sad. Så. Okay, 23.000. Det er godt. Så går vi fra 47 til 71. Vi tager den bare der. Men jeg glemte jeg egentlig ikke at sige i starten, at det her spil også går ud på, at man skal tænke på de her 3 ting. Men det ved I nok godt, hvis I også har set de andre. Nok. Godt. Der og der. Nu den her side af vejen færdig. Jeg har ikke råd til mange huse mere. Nå, jeg har ikke råd til flere, så gør vi lige hurtigt over på pengene. Money. 25. Hvorfor det næsten præcis 25.000? Det er rigtig tæt på 25.000. Sådan 5 mere. Jeg fik fra min bank sådan hver gang. Den giver mig penge. Sådan der. Så er det en til vej, der er bygget. 200. Hey, nu er det faktisk en by. Du skal bruge flere steder til folk at arbejde. Okay, så kan vi måske placere et til højhus her. Hvorfor de der bygninger så meget tæt? Meget tæt. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi kan få en til. Vent. Nå. Vent. Har det lige været mega svært at høre? For nu tror jeg lige, jeg har fikset problemet, hvis det var irriterende. Men nu kan I høre mig. Ja, det mindste set mig bygge faktisk.
stadig kun en stjerne. Det har min by altså ikke fortjent. Den har jo fortjent 100 stjerner. Den er altså mega, mega god, synes jeg selv. Eller den er god, men den er flot. Og det er det, der er godt ved en by. Stadigvæk. Det her spil er halv ventetid. Vi skal bare lige hurtigt. Kan jeg lave lige 25.000? Ja, sådan der. Nu har vi råd til den. Sådan der. Og nu har vi jo 120. Så hvad vil den nu have? Flere folk. Så tror jeg, vi kan bygge den sidste vej. Helt dernede i hjørnet. Og så kommer jeg lige hurtigt tilbage, når vi sådan har pengene. Nu er jeg tilbage med pengene, så vi kan få bygget den aller sidste vej. Og så skal vi udvide byen faktisk. Ja, det ved jeg ikke, hvordan vi skal gøre. Men vi bliver nødt til at få det gjort. Og så blev det dag. Dejligt. Så kan man se, hvad man laver. Der. Nå, jeg er ikke råd. Så skal vi hente her. Så skal vi hente pengene. Og så kan vi gå tilbage og få bygget det aller sidste hus. Ved du hvad? Jeg tror faktisk næsten det er nok for den her episode. Men hvis det ikke er, så skal jeg måske lige hurtigt tjekke, og så kan jeg lave mere på den. Ellers så bliver det bare en kort episode. Men ellers så var det det for episode 3. I Itty Bitty City går fra 0 til 10 millioner. Vi ses i 4'eren.